Hvað det foregår her? Jeg bare smider fat. Ja, ikke så god mine. Hvem du? Jeg har overgået til din degn. Du kommer her for at stjæle fra skraldepanden til privatområdet. Her kommer ingen for at tage skralden. Jeg bare smider skraldepanden. Ja, ding. Jeg skiller ikke ord, hvad du siger. Ikke ord. Abehalle. Ja, tanke ikke Gvent. Hvor har det været? Meske os. Nej, jeg ved ikke. Jeg velkendte dig og det hjemme folksen. Jeg har en sin dag her om byen og ret ned i skraldespanden. Med folken og selv med dig. Stulka bare skammes dig. Drøtles det i bilen og kommer aldrig tilbage. Danke for at ringe i politik. Hey, skal du følge min bil? 95. Ja, 95. Ja, noget problem. God aften. Jeg har bil på stå 2. Ja. Nej, et helvete. Olav, jeg skal tage dette leverans. Ja. Har nu underverden åbent? Undskyld. Jeg har lange ved Mostrum av han gikk hets på til gange på natten. En jeg har ikke håpet å si deg. Hva med selve kongen over market? Hvad mener du? Kan det komme under så meget lys? Det ikke fare på at det kommer ild i kroppen? Jeg har fulgt tagen i billedet. Daniel, du slu at fylte bilen for Dr. Frankenstein? Ja, jeg har slut fylte hans bil. Du doktor, ikke så? Slået ikke ingen om noe. Den så det helt understand at jeg var så som unnframsakante. Jeg har 5 grader fra universitet. Sociologi, psykologi, pedagogik, politik og lærerutdannelse. Kan du give min kort? Jeg en fast. Ja, selvfølgelig. Skint i 9 år og baka pizza, så vi venter på valget til forhold løpe absolutt ned maven på Norma Islandinga. Dem her over din styrke. På hvad sted var han? Sted 2. Nej, for helvede. Det fine billeder av dig. Dem ligger det næsten at skule håndet. Næsten. Sig dette, Olav. Vet du hvad han tænker nu? Nej. Han tænker, Georg Bjarfrason har ikke kørt overhændig over mig. Nej, han mere at tænke, hvad du kan store fjolsker, og hvem man skulle ringe og klage over dig. Ja, fint. Hej, det Nasser. Hej, Oliver her. Jeg er agent Sulen.